Vi mener, at syrisk kultur er spændende og værd at beskæftige sig med for os og også for syriske flygtninge. Det syriske kulturinstitut, det er en forening, der er skabt af folk med forskellige baggrunde. Altså både dansk baggrund eller syrisk baggrund, også palæstinensk, kurdisk baggrund. Det er vores formål at skabe et kulturmøde tværs folk. Vi laver nogle aktiviteter, primært kulturelle aktiviteter. Det er for eksempel at arrangere nogle events. Så vi sigter efter at invitere folk, for eksempel fra den syriske diaspora, folk der bor enten i Europa eller i Mellemøsten, så kan de komme til Danmark og fortælle om de syriske kulturer, ved for eksempel at fremlægge en bog, at spille en koncert eller læse op nogle poesi. Altså kultur skal opleves, og derfor så laver vi aktiviteter og arrangementer, hvor at vi har professionelle, vi har rigtig dygtige amatører, vi har passionerede mennesker, der kommer og mødes omkring kultur. Og hver især formidler deres fortolkning af, hvad kultur er for dem. Jeg bruger lahunik, لأن لازم نحن السوريين الموجودين بالدنمارك نعمل علاقات مع المجتمع الدنماركي بتفيدنا بكتير نواحي من ناحية اللغة من ناحية بناء جسور اجتماعية بين المجتمعين ومنخلي المجتمع الدنماركي يتعرف على حضارتنا سوريا بلد عريق وحضارة كتير كبيرة يعني لما الواحد بيبني علاقات جديدة ممكن تفيد للمستقبل بالعمل باللغة بأي مجال آخر. Styrken ved at arrangere kulturmøder, det er, at vi får lært hinanden at kende. Når vi begynder at lære om hinandens baggrund, historie og kultur, så ser vi lige pludselig et menneske. Så ser vi ikke kun en flygtning eller en nytilkommen, vi ser faktisk et menneske, som bærer på en rig kulturarv. Og det er vigtigt for instituttet, for vi håber, at det kan være med til at bryde nogle barrierer eller stereotype idéer om, hvordan vi hver især er fra forskellige kulturer. Så derfor er det vigtigt at have et rum, hvor man kan møde hinanden. بلش أشتغل مع المركز الثقافي السوري لأنه حسيت أنه مثل أنه حبيت أشتغل معهم لأنه أنا كمان سورية وهني بدهم يورجوا هاي الصورة الصح عن سوريا سوريا ما أنا مجرد أنه بلد فيها حرب هي كمان فيها تاريخ وحضارة كبير ف لأنه حسيت أنه بيورجي الصورة الصح ولأنه يعني منظمات تانية بحبوا يورجوا يلي هني بفكروا فيه بس المركز الثقافي هو بيورجي كتير شغلات أنه ما بس هني شو بفكروا لا بيورجوا أفكار تانية ولهيك أنا اخترته خاصة أنه ما منتمي لأي طائفة أو لأي سياسة. Det går også ud på, at syrerne skal lære hinanden at kende. De er flygtet fra et land, som er meget fragmenteret, som vi ved, også sekterisk for eksempel og kulturelt. Og de skal måske også finde sammen om, hvad de synes er værd at bevare af syrisk kultur. Der har været lidt en attitude om, at flygtninge skulle aflære deres kultur for at lære dansk kultur. Det tror vi er forkert. Vi vil mene, at det at komme med en kultur, som vi jo også tit snakker om i en dansk sammenhæng, at det er godt at have en kulturel forankring. Det gælder også for syrerne. Det gør, at de har noget at komme med, noget at trække på og noget at være sammen om. Det at komme som en voksen person, der tilmed har oplevet de mest rædselsfulde ting, det nytter ikke noget, at vi ligesom tager sproget fra dem i nogle år, til de bliver gode nok til dansk. De har jo følelser og tanker, som de skal ud med. Og hvis de ikke kan udtrykke dem på arabisk overfor bare nogen, der kender til arabisk, så bliver de jo gjort stumme. Jo mere folk føler sig godt tilpas i en kultur, som ikke nødvendigvis er deres egen, men hvor deres egen kultur kan spille med, des bedre føler de sig tilpas i et samfund. Vi sigter efter kulturmøden, så vores forskning sigter også efter at
forske i det der kulturmåde i forhold til de syrer, der er kommet til Danmark. Hvordan har de oplevet Danmark? Og hvad er det, de har også med i bagage? Vores data, som vi har samlet igennem vores feltarbejde, det er netop, hvordan folk fra Syrien oplever Danmark. Hvad er deres holdninger til deres måde i Danmark? Det skal faktisk bruges til, at de forskellige kulturinstitutioner i Danmark, blandt andet også altså med museer, at de kan lære mere de syriske grupper at kende. Vi samarbejder på flere måder med det syriske kulturinstitut. Først og fremmest har vi et meget stort forskningsprojekt sammen. Et projekt, der har til formål at integrere flygtninge eller støtte integrationen. Og se, hvad kulturhistoriske og andre kulturinstitutioner kan bidrage med i den sammenhæng. Og der er det rigtig fint at have det syriske kulturinstitut med og kan repræsentere den viden, som vi som kulturinstitution umiddelbart ikke har så meget af. Altså netop mennesker med anden etnisk baggrund, men interesse for kultur i bred forstand. Så det er et fantastisk værdifuldt bidrag til vores projekt. Og vi lærer også, hvilke arrangementer der vil være interessante for mennesker med anden etnisk baggrund eller fra andre lande, voksne, blandt andet, som vi kunne tilbyde som museer. Så hvis vi skal sikre, at arrangementer for eksempel er brugbare, så er det helt afgørende, at vi er i dialog, og at de hjælper os med at forstå, hvordan virkeligheden ser ud for blandt andet flygtninge. Vi kommer med noget rigtig særligt, fordi vi kender til de syriske kulturer. Så introducerer vi de syriske litteraturer. Altså også folk, som vi kendte fra Syrien af, og de bor nu i diaspora, for eksempel i Europa eller i Tyrkiet. Det kan være vores samarbejdspartner, de kender dem ikke. Så på den måde kan vi fungere som en bro mellem vores samarbejdspartner og de syriske diaspora, netop på grund af den viden, som vi har. Fremtiden for instituttet er at skabe mange flere kulturmøder. Vi vil rigtig gerne skabe et netværk på kryds og tværs af organisationer, af NGO'er, af alle, der netop i fællesskab bærer den her opgave, det er at skabe social interaktion. Vi har en stor gruppe, der er kommet til Danmark af Syrien, og der er mange, der er interesseret i at møde dem og tage imod dem. Og derfor så ser jeg, at instituttets fremtid, det er at skabe bro mellem alle de her organisationer, der arbejder for det samme mål, og det er at skabe et sammenhængende samfund, hvor vi alle sammen føler, at vi kan bidrage med vores baggrund og vores historie og kultur.